Ej, hvad fanden er det? Nej! Nej! Hvad er det? Hvad laver det? Skal du gå med kæven? Nej. Nej. Hvorfor har I købt det? Jeg kan ikke engang spille. Ej, for helvede. Jo, men det kan du nu med din Let's Play textbook for beginners. Nej, hvad er det her? Ej, for helvede. Nej, for... Nej. Nej, for helvede. Og så... Ej, for helvede. På en skala fra 1 til 10, hvor glad er du nu? Jeg er ked af det. Ej, for helvede. Men hvor glad er det, når du kommer fuld hjem fra byen med en pige? Ja, det kan man godt score på. Jeg har ikke engang plads til at have det herinde. William, nu kan du gå ud i byen og sige, vil du hjem og se mit år? Nej. For helvede, hvad skal jeg med det lort her?